Stjernerne og vandbærerne i 1973 i Italien. Den film kom blev til, fordi Ole Ritter ville have, at jeg skulle lave den. Og han er en handlingens mand, så den skal du lave, Jørgen. Jamen, jeg har en bil, jeg har et hold. Du kan bo hos vores hold. Du kan spise vores mad. Du kan få min bil. Jeg skaffer en motorcykel, kører. Og det gjorde han alt sammen. Og så var vi der. Det er den mindste filmhold nogensinde til en så stor opgave. Det var min gode ven, Dan Holmberg, som var første gang, vi arbejdede sammen. Jeg har set ham arbejde på Tour de France i 1970. Ja, det er tilbage i stenalderen, det kom så godt over. Men altså, det holder meget godt i mit hoved. Og så Ebbe Traberg, som jo på ingen måde var filmtekniker, men han var min gode ven. Og han fik så, jeg ville have ham med, og han ville med. Og så fik han et kursus i at være tonetekniker, lydtekniker. Han blev tonemester i løbet af en måneds intens træning. Og accepteret som sådan. Og så var der mig. Og så var der vores motorcykelmand, Sergio Benazzo, en ven af Ole Ritter. Og så drog vi afsted og lavede den film. På et tidspunkt midt i løbet, så var vi kommet til Milano. Og dagen efter skulle der være en vigtig etape, bjergene jeg kan ikke huske, hvad de bjerge hedder ved Bergamo. Men der er nogle bjerge der. Og da vi skulle afsted om morgenen, der var Dan Holmberg ikke kommet frem. Jeg vil det sige, han har været i byen sammen med en kollega fra svensk fjernsyn, som var kommet ned og havde taget ham ud, forledt ham i fristelse, og han kom rød i hovedet hen på morgenen, og det var vel at mærke lige efter, at feltet var kørt fra Milano. Og han var meget flov, det havde han også god grund til, og vi var så meget handlekraftige og så på landkortet og sagde, okay, vi kan gøre én ting, vi kan aldrig komme forbi feltet, det kan man nemlig ikke, når man kommer for sent, så man ikke kører forbi det. Så kan man i stedet for lægge en anden rute, og det var det, vi gjorde. Vi sagde, at vi kan nå frem til Bergamo, og så kan vi vente på feltet der. Og det skulle være meget, bare tage autostradaen, og det gik fint. Og det gjorde vi. Ole Ritters flotte Peugeot 504 i øvrigt. Så kørte vi frem, så kom vi til Bergamo, og da vi kom der, så tænkte vi er i god tid, vi kan nå at spise frokost. Det var Dan Holmberg meget interesseret i. Han havde sin tømmermand, han skulle reparere på. Så kørte vi op til en meget fin restaurant, der lå helt oppe for toppen af bakken i Bergamo, den berømte bakke i Bergamo. Kørte vi op og spiste frokost. En stor frokost. Den er virkelig grundigt dokumenteret af Dan Holmberg. Han har fotograferet det sort-hvid. Og det er nogle pragtfulde billeder. Vi ser ud til at være i strålende form. Der var grappa til sidst. Og så opdager vi lige pludselig, jamen altså nu er vi ikke foran med tid mere. Nu er feltet nok ved at passere dernede, og der var panik, opstod panik. Vi skyndte os på betalen og kastede os ud i bilen og kørte ned. Og vi kom for sent. Endnu en gang. Feltet havde passeret, vi kom derned, og ingen dødskørsel kunne bringe os frem til feltet. Men vi kørte alligevel afsted, meget nervøse, og på et tidspunkt efter nogle kilometer, så stod Sergio Benazzo med sin motorcykel og med armen ud til siden, ude i vejsiden. Han standsede os, Dan Holmberg tog sit kamera af og var klar til action, men hvad skulle han gøre? Og Sergio Benazzo sagde, Ole Ritter har spurgt efter jer. Han er et udbrud. Ja, han sad i et udbrud sammen med Gimondi og Mærks allerforrest. Det var hans store dag. Og hans filmhold var der ikke. Det var en forfærdelig historie, som vi oplevede sådan der. Vi kunne ikke... Vi svigtede i den vigtigste stund nærmest. Dan Holmberg fortæller fortsættelsen. Han nåede frem til målet. Efter den udbrudgruppe var nået frem, Ole Ritter blev nummer 2 på etappen. Jeg tror, Gimondi vandt. Og Ole Ritter havde kigget meget strengt på Dan Holmberg, fortæller Dan. Meget strengt, og ville ikke sige noget. Så det var en straf. Så moralen her, den kommer her, det er, at næste morgen på det værelse, som vi delte, Holmberg, Traberg og mig,
der hørte jeg en puslen ret tidligt. Det allerførste lys, måske klokken 5. Og det var Dan Holmberg, som var ved at samle sit udstyr. Han skulle ud og fotografere, og han er ikke morgenmand normalt. Men han gik så ud og filmede det, som er i filmen stadigvæk, nemlig billeder af mekanikernes arbejde med cyklerne meget tidligt om morgenen, jonglørernes arbejde med de vaskede trøjer, som var tørret og hang på snor. Et meget rørende stykke arbejde fra cykelsportens verden. Et meget smukt, at det var lavet faktisk af i filmen. Og hvorfor er det i filmen? Fordi Dan Holmberg havde dårlig samvittighed. Han måtte kompensere ved at lave sådan noget, som virkelig var hårdt. En penitence for ham. Ikke sandt? Det er det.